Hej folkens, jeg har min lille kusine med, Anne-Sofie. Og vi skal lave en kusine-tag. Wow. Ja. Det første spørgsmål. Hvor lang tid har I været kusiner? Hele vores liv. Næste spørgsmål. Har I prøvet at være kærester? Nej. Jeg viser ikke de beskederne, fordi ja. Næste spørgsmål. Jeg har lige skrevet dem ned på et papir. Det ligger lige ved siden af mig. Næste spørgsmål. Prøv at kysse hinanden. Det er ikke en kærestetag, det her. Næste spørgsmål. Elsker I to hinanden? Nej. Okay. Næste spørgsmål. Synes du... Og så husk at like videoen og alt det pis, hvis I skal skrive spørgsmål ned i kommentarerne. Så vi ses.